her. Sørg for vægten. Det er placeret hen over benet. Man får en masse nye kammerater, fedt sammenhold. Jamen det at få ud af at være hernede, det er fællesskabet, den energi, der er hernede, når Stig han roer af en. Altså, det er super. At der er super godt sammenhold hernede, og så synes jeg, at det er en rigtig god instruktør, der er her, så man går ikke og ødelægger sig selv, men man laver øvelserne rigtigt. Det er vildt dejligt at komme herind, og jamen, der er en dejlig atmosfære hernede. Man griner! Men øjeblik, jeg tager den igen.